her incident, vi skal bruge. Nu skal vi lægge en øreforbinding. Det vi skal bruge er Tensoplast. Den her forbinding lægger man meget ofte, hvis hunden har været oppe og slås, eller den har fået et hak i øret af den ene eller den anden årsag. Tensoplast er så noget kraftigt plaster, noget der er elastisk og som klistrer. Rigtig godt og grundigt. Og så en skarp saks. Nu ved jeg jo sådan nogenlunde, hvor meget der går til her, fordi det her det har vi lagt for ham her rigtig mange gange. Man tager et lille stykke først, og det er jo alt efter, hvad det er for en hund. En større hund, der skal man selvfølgelig bruge et større stykke. Er der et sår et eller andet sted her, så lægger man en lille serviet eller et eller andet på. Sådan så det opsuger det, der bløder. Så lægger man det lille stykke på ydersiden af ørelappen. Sådan så lidt af plasteret stikker udenfor. Så tager man det andet stykke. Nej, du skal se den vej. Han kan ikke fordrage for lagt øreforbindinger. Det er heller ikke særlig fantastisk. Og lægger på sådan her. Så klistrer vi dem sammen. Vupti. Og så har vi lavet en øresandwich. Nu skal øret så fikseres op oven på hovedet. Det er sådan, man gør. Så derfor har man jo nu den her side, der klistrer ind imod hundens pels. Og så kan man lægge den rundt om her. Og op over her. Og ind under her. Nu har vi så fikseret det her øre. Hvis nu det er en stor hund, så kan man gøre det flere gange. Man kan også godt, i stedet for at lægge den ind under der, så kan man tage den op over og lægge den rundt om det andet øre, rundt om kinden og op over her. Alt efter selvfølgelig, hvor slemt det er, og hvor meget, hvad det er, hvor stor en hund det er. Det her vil man tænke, det kan hunden ikke lide, men hunden har ikke det spor imod at få øret fikseret op oven på hovedet. Det er meget værre, hvis man fikserer det sådan, så det sidder ned på hovedet, ned langs med kinden, så vil den hele tiden prøve at ryste sig og komme fri. Det her, det kan den meget bedre holde ud og gå med. Sår på ørelapper er simpelthen noget, der sviner helt ukristeligt meget. Men kan man få det op sådan her, indtil man er kommet til dyrlægen, så undgår man at have blod over det hele i sin entré og i bilen og i stuen og alle vejen. Så her gælder det også, at sådan en forbinding må ikke blive våd. Hvis alle forbindstoffer, som bliver våde, kryber, så det skal bare ikke blive vådt. Så skal det skiftes med det samme.